Jamen, vi var her så heldige søndag morgen den 5. februar, at der blev født en girafkalv, og den blev født faktisk lige som jeg kom ned til morgenfodringen. Og det er vores, en af vores ældste hunder, Shani, hun er 14 år og en meget rutineret mor, som lige da jeg begyndte at hælde noget foder op, så, så kunne jeg se, så kom hovedet ud, og så skyndte jeg mig lige at selv at fortælle mobiltelefonen og filme lidt, og så i løbet af 5 minutter, så var der faktisk en nyfødt kalv. Så det var en meget stor oplevelse, og det var vi meget glade for. Vi havde gået og forberedt os lidt på, at der kom en girafkalv fra hende nu her. Vi troede den nok først ville komme om måneds tid, men hun er blevet parret lidt tidligere end lige forventet. Men den ser rigtig sund og velskabt ud, så det er vi glade for. Vi har ikke været så tæt på, at vi kunne se, om det var en han eller en hun. Men den har diet meget og fået drukket en masse mælk, så vi håber, at i løbet af et par dage, så ser vi lige den tisser, og så kan vi få bedømt, om det er en han eller en hun. Og det er en af de sidste afkom, som vi får af vores gamle hangiraf Oscar, som vi har aflivet her i år. Og så får vi en ny hangiraf fra Knuttenborg. Men de er jo først kønsmodne i 7-årsalderen, så der går nok lige et par år i Repark, før vi får det næste hold giraffer i hvert fald. Men vi forventer i løbet af her april-maj, at der kommer en girafkalv til, og så har vi i hvert fald to friske nyfødte kalve i år.